Hej, jeg hedder Tommy Jensen. Jeg har dansk køkkenfornyelse. Rigtig mange spørger om, hvordan processen er ved at få en køkkenfornyelse. Og det vil jeg gerne fortælle lidt om i dag. Det første, jeg skal gøre, det er at ringe og booke en tid. Dernæst, der kommer vi ud til jer, så alt foregår hjemme i jer. Vi har alle prøverne med. Det er bordplader, det er lågeprøver, det er farver osv. Vi kigger på de løsninger, I gerne vil have. Og indretning. Når vi har gjort det, så kan jeg faktisk give dig en pris. Bliver vi enige, jamen, så måler jeg op. Det behøver ikke selv at gøre. Så er der også kun én, der laver fejl. Når jeg har målt op, så sker der det, at jeg kontakter min montør med de her tegninger. Vi får bestilt varen. Og i løbet af 4-6 uger, så har vi alle varen hjemme. Og der har vi aftalt med jer, hvornår montøren skal komme. Vi kommer til aftalt tid. For ellers så vælter vores korthus. Typisk så tager sådan en køkkenfornyelse, den tager 1-2 dage. 2 dage, det er vist det er lidt større køkken. Så har I lyst til at få sådan en fornyelse, hvor det er nemt, bekvemt, det foregår hos jer, og I gerne vil kigge lidt nærmere på produkterne, så ring 30 21 98 98, eller gå ind på vores hjemmeside, dkkøkken.dk, og der kan I også bestille et møde ind. Bare ved at udfylde formularen.